Yo. Du ved hvem der er tilbage. Det er rigtigt. Det er JK. Yo. Hør, det her er JK. JK er mit navn. Jeg kommer fra den seje by, som hedder Odense NØ. Der hvor jeg altid har boet. Og ingen skal fuck med JK, fordi jeg har venner i Odense NØ. Så bare kom af, dit lede møgsvin. Yo, det er JK, som styrer det som skal styres. Fordi du ved, jeg ikke er en skide bange for, hvad der skulle ske. For ellers smadrer jeg jer. Men så kender du mig ikke. Tror du at jeg er nervøs? Jeg kan bare sige at du er en tøs. Nej, men du tror måske jeg er bange for at lave lidt julespind. Du må finde ud af at det er JK. Kan godt forstå du er bange for mig. Kan du se at det må jeg smadre jer? Det er derfor jeg må smadre jer. JK. Er ikke skide bange for at lave lidt julespind. Jeg er på vej ned til mit trofaste kvarter. Der hvor jeg holder til. Der hvor jeg vil være den som jeg er. Hvis nogen vil fuck med mig, så står jeg klar. For ingen skal nedlægge JK's hemmelige sted. Men jeg står klar med de venner som jeg hentede. Så bare fuck af. Jeg smadrer jer. Bare skrid. Jeg smadrer jer. Jeg bare skrid. Dit ledemøg dyr. Det var mit hemmelige kvarter. Skrid. Jeg skrid for fanden. Haha. Du ved det, JK.